Fordi sådan en sovehus har næsten ikke det meste af sit liv. Og der kan jeg se, der er sådan et bræt der, som man lægger ovenpå, så det er et bænk om dagen. Og om natten, så kan man så trække den ud. Og så... Jeg synes faktisk, at vi fandt ud af noget om hans liv, som vi ikke... jeg vidste godt, at han rejste meget, og jeg vidste godt, at han havde været sådan lidt feminin i udtrykket, og hvis han havde skrevet meget, og alle de der papirklip og sådan noget. Men jeg har faktisk aldrig set det. Altså, og jeg har heller ikke sat det sammen med hans samtid sådan rigtigt. Så det var lige en tand for stort, synes jeg. Det kunne godt være en lille smule mindre. Museumet. Ja, selvom, men det var meget godt, men at det var også kun, hvis man ville interessere sig for det. Han har lige det der snært af den der popkultur, der også er nu om dagen, den der med at se mig og sætte sig selv i centrum. Han har jo sat sig selv i centrum, fordi han er trådt ud, og så har han gjort sig interessant, eller været interessant. Kvægtorv herude. Det er også der, vi stadigvæk kalder det kvægtorv her. Og nu er han jo ikke sådan vant til at snakke med at tale til et kamera, så han vil kunne kigge på for eksempel Johannes Langkilde. Den man snakker med? Ja. Okay. Det her det er så live inden fra vores nye studie. Jeg må godt sige, hvis der var en, der kom til at trykke på en forkert knap til TV2, så ville du være live igen. Så ville vi jo være live. Det er her, vi laver alle nyhedsudsendelserne, der bliver sendt ud på hovedkanalen. Og det er ikke meget plads, vi har nødvendigvis, men vi synes selv, at vi får det til at fungere meget godt. Vi har lavet den der skærm helt ned i bunden for at give noget dybde. På den anden side, så skal den heller ikke være så skarp, at man kan se alle de mennesker, der sidder og arbejder hele vejen ned igennem rummet. Fordi så kan man jo se folk, der piller næse og hvad ved jeg, mens jeg sidder heroppe. Og det er jo heller ikke meningen, men på den anden side vil vi også godt illustrere, at vi har et levende kontor, hvor... Altså hvis du nu for eksempel er enormt glad for musik, det ved jeg ikke om du er. Er du det? Så kunne du i princippet sige, at jeg vil gerne være journalist, fordi så vil jeg på et senere tidspunkt måske være musikanmelder. Eller noget andet, der handler om musik. Måske være på et magasin, der handler om musik. Jeg synes, det var spændende at se det. Ja. Jeg synes... også det var spændende. Det var måske, jeg synes, det var lidt mere spændende end hos Andersens hus. Det er spændende at se, hvordan de lavede det og sådan noget. Og så snakke med ham der. Det var også ret spændende, synes jeg. Altså, da hun sagde, at vi så 3 timers fjernsyn, så tænkte jeg, at... Eller gennemsyn så. Ja, så tænkte jeg, at det var da godt nok meget. Men så da jeg tænkte over det, så ser jeg nok også deromkring, fordi jeg ser næsten altid noget om aftenen. Og så ser jeg tit, når jeg kommer hjem, hvis jeg ikke lige hører musik, så ser jeg fjernsyn. Som bare kører, imens jeg laver noget andet, så ja. Det er vel. Så kan I lige bytte mikrofonen over til jer? Ja, det gør vi. Jeg kan se, at fjernsyn eller skærm, bare begrebet skærm, fylder meget derhjemme. Og det er jo, jeg har børn, der kan multitaske på den vildeste måde mellem et fjernsyn, MTV og Facebook på computeren. Og de har garanteret også noget chat samtidig, og
og en mobiltelefon, som de kan sms på, og det er jo fantastisk, hvordan de kan navigere mellem. Og det er jo fedt at have de redskaber, kunne gøre det teknisk og kunne styre det. Sæt mig også meget tid, de bruger på det. Det er jo lige præcis det, der gør, at vi vælger at komme hen og se sådan et sted her. Det er fordi, vi tænker, hvis de bruger så meget tid på skærmen, så skal de delen dybt med os forstå, hvad der ligger bagved, så de kan selektere i det her. Og noget af det, der var meget vigtigt, som hun, noget af det, jeg lagde mærke til, hvor jeg tænkte, det er jeg glad for, børnene, de hører. Altså alle de der gange, hvor vi har været inde og snakke omkring, hvordan man klipper, hvordan lyssætningen er. Hun havde sådan en lille bitte ting derinde, hvor hun siger, at når der står en person, så er der 4 lamper på. Den første lampe, den skaber et glimt i øjet. Jeg havde det bare sådan noget. Det der, det er fandme da fedt, ungerne de hører det, så de ikke tror, at alle studieværter, de bare per automatik står ser super lykkelige ud. Altså, at det er noget, der... at det er noget, der også er kalkuleret frem på en eller anden måde, ikke? En historisk koalition.